Hej, velkommen til Simple One, hvor jeg i dag har et 20-tommer Peter Dyring Signature Ride fra Anatolien, som er utrolig flot, meget blankt og lækkert bækken. Det her, det vejer 2400 gram lige ud med et sænder, der hedder A27 451. Det her bækken har sådan et afsæt i den udgave, der hedder Natural, som igennem årene er blevet til Ultimate Natural. Og det handler om, at det er et hammeret, men ikke særligt drejet bækken. Til gengæld er det poleret op. Det har en stor klokke, noget Peter har efterspurgt. Og så er det her så drejet lidt ned ud i kanten her, så det bliver lidt nemmere at få til at koge, når man spiller på kanten. Og det kan man sagtens, fordi anatomien i bækkenet i øvrigt gør, at overfladen er ret defineret at spille på, og behandlingen gør også, at stikansæde er ret tydelig. Så det er et meget defineret ride-bækken med en meget markant klokke, og nogle crash-egenskaber, underforstået, at man spiller relativt højt. Altså, det er ikke et trio-jazz-bækken, lad os bare sige det sådan, men spiller man store scener, som Peter ofte gør, så er det bare rart at kunne høre, når man skifter fra hi-hat til ride, hvor tiden, time, anslagene er henne. Og det kan det her bækken. Du kan købe præcis det her eksemplar på Simple One, og nu ruller jeg lige en demo af det.